Nej, der kunne gøres langt mere på de områder, det, og man er også så småt i gang med at gøre noget, men incitamentet til at gøre det er ikke særlig stort, fordi universiteter og lignende steder, de bliver i stedet pisket med incitamenter, eller hvad skal vi sige, både med pisk og gulerod, i retning af, at de skal konkurrere på publikation i internationale tidsskrifter, det vil sige typisk nogle meget, hvad skal vi sige, lukkede tidsskrifter, som skriver i et højt akademisk sprog og på engelsk eller andre fremmedsprog, og som redigeres ofte i Amerika. Det er den ene parameter, de skal konkurrere på. En anden, det er, hvor mange eksterne forskningsmidler, de skal hente hjem. Og det er så en ting, vi også kunne snakke længe om, men det skal vi måske ikke, fordi det er så absurd, at når man går i detaljer med det, at man bliver helt forstemt, ikke sandt? Altså det er noget med, at forskere de bruger mere og mere substantielle dele af deres arbejdstid, eller deres forskningstid, skulle jeg sige, på at skrive ansøgninger, som i hvert fald for 90% vedkommende er spildt ulejlighed, om forskningsmidler, fordi man dermed tror, at man højner forskningskvaliteten og forskningsoutputtet. Jeg tror, man gør det modsatte med de her tiltag. Altså, man tvinger folk til at publicere så mange artikler som muligt, hvilket betyder, at mange af dem er overflødige, for eksempel fordi mange af dem indeholder det samme, som man allerede har sagt i andre sammenhænge. Og man tvinger folk til at skrive ansøgninger, som der ikke kan blive honoreret, fordi det er der kun en lille procentdel, der kan. Og man tvinger folk til at gå i meget sådan forudsigelige, snævre retninger, som de er ret sikre på, kan bringe resultater, i stedet for at forsøge noget dristigt. Men altså kort og godt, man har lagt nogle incitamentstrukturer ned over universiteterne, som gør, at det der med at lave vidensdeling og levere noget direkte til borgerne i det samfund, som betaler gildet, især her i Danmark, hvor det er alle skatteborgerne, der betaler for alt, hvad vi andre laver, at den funktion er blevet neddroslet, fordi den giver ikke på samme måde penge i kassen, den giver ikke anseelse, den bringer ikke universitetet hverken op eller ned på nogen ranglister, eller højst ned, fordi jo mere tid man bruger på at lave vidensdeling med borgerne, der har betalt gildet, desto mindre tid får man til at skrive artikler, som kun et fortal læser i amerikanske tidsskrifter. Så der er nogle stærkt, kontraproduktive mekanismer og incitamentstrukturer i det nuværende system. Og det er på tide, at også universiteternes egne folk siger noget om det og gør det højt og tydeligt. Altså, jeg er så gammel på universitetet og ser ikke frem til at blive forfremmet eller noget i den retning. Så jeg er en af dem, der roligt kan sige, hvad jeg vil. Det synes jeg, vi alle sammen skulle gøre noget mere. Altså, at de derude, borgerne i det danske samfund, som betaler gildet, de får mindre og mindre opmærksomhed i den virksomhed, som universiteterne udøver. Og nu nævner du, at man udelukker folk fra at møde op til universitetets undervisning, som tidligere var i princippet åben, og man, hvad skal vi sige, neddrosler, eller man demotiverer medarbejderne og forskerne fra at skrive og på anden vis kommunikere åbent til den danske befolkning, fordi det giver ingen meritering, det giver ikke nogen rang følge avancement. Det giver ikke de ting, som det kommer ind på i det nuværende system. Mm. Altså det er en sørgelig proces og en sørgelig tendens, du der beskriver. Altså jeg har jo som studerende herude på KU oplevet nogle af dem forstærke sig at blive værre i de år, jeg har gået her. Og kan bestemt ikke genkende til det, og det er jo, det er netop, kan man sige, en udværning af universitetets idealer, og generelt er danske akademikere også ry, men nu er de her tendenser, de gør sig også gældende i mange andre lande, især andre lande i Europa. Ja. Og det, i det hele taget, er det jo en
kan man sige, en sørgelig udvandring af mange idealerne som omkring samfundet, altså de visioner, som vi blev fortalt, at vores samfund er bygget op omkring og stadig stræbte efter. Altså når jeg føler mig helt og dels radikalt, så synes jeg faktisk, det bliver relevant at stille spørgsmålet. Er det stadig et samfund? Har vi samkvem nok til at berettige det, eller er det bare fordi, at vi, det er stadig det ord, vi har arvet, som vi så applikerer på det? Fordi det den måde, vi lever på i dag, jo, at prøve at finde rundt i alt det her stress og alt information overload society, som vi alle sammen er påduttet at leve i, det er så radikalt forskelligt fra for bare 50 år siden, at det kunne godt være, at man skulle have et nyt ord og en samfund for det, for at forstå, hvad det egentlig er, der forlanges af os. Samfund er jo også et meget godt ord, fordi det er altså nogle individer, der har fundet sammen. Mm. Fordi det er smartere for dem alle sammen. Og vel at mærke, så har den sproglige dimension, retorikken om du vil, i hvert fald samtalen og dialogen, den har været fuldstændig afgørende for, at det har kunnet lade sig gøre at finde sammen i samfund og udvikle dem ved hjælp af love og, mm. og tænkning og forskning og kunster og hvad ved jeg. Og det jo, har man jo sagt siden oldtiden, og der handler det i høj grad om de ting, som har sproget som medium og som de humanistiske fag beskæftiger sig med. Det er dem, som har været samfundets kit eller bindemiddel, eller med det smarte nye ord sammenhængskraft altid. Og ikke desto mindre står vi i en situation, hvor at standardholdningen til de humanistiske fag blandt politikere, det er, hvad er det nu egentlig, I laver, og hvad er det egentlig, vi kan bruge det til? Altså ikke engang sådan noget som sådan en kernehumanistisk færdighed som sprogkundskaber, har man rigtig respekt for mere. Det er noget, der anses for noget, der kommer af sig selv, og det er noget, vi alle sammen har. Altså alle danskere kan snakke engelsk, ikke sandt? Alle politikere, de kan da klare sig på engelsk. Er mytologien ikke? Det er den selvfølgelige antagelse, så derfor, hvad skal vi med, at der bliver egentlig studeret i de her sprog og forsket i dem og undervist i dem på universiteterne? Hvad er det egentlig, I laver? Altså det er den holdning, vi implicit bliver konfronteret med.